Mathias her fra Pussycraft-teamet. I dag der skal vi kigge på en app, som jeg bruger rigtig meget. Eller rigtig meget. Jeg har brugt den til at lave denne. For den er nemlig ikke lavet på computeren. Og appen, den duer, hvis du har nogle iPhone-enheder. Jeg ved ikke, om det duer til Android. Jeg har min egen Android, men ja. Den koster 25 kroner inde på App Store. Den hedder Minecraft Papercraft Studio. Og mærket, det er sådan cirka en saks og en lim, og så en Minecraft-mand, der står og vinker. Ja. Jeg vil vise jer, hvordan I gør. Det første, du gør, det er, når du åbner den, eller når du har downloadet den, så skal det helt ud herfra. Så når du har den her, så skal du bare starte craften til den øverste. I kan ikke lige se det så godt, fordi der er så meget lys. Men ja, den øverste, og så den øverste igen. Og så print your own skin. Så skriver du så dit Minecraft-navn. Og lille M. Og jeg hedder bare Mathias. Make papercraft model. Så vælger I, der var det så medium, der vælger jeg large, fordi det er den højeste og den bedste, synes jeg. Og synes jeg lige. Så kan du sætte kaffe på, så kan du have det. Minecon, Jancade, den notchen på. Så kan jeg måske lave en Minecraft, hvor jeg står med notch i skabet. Og man kan også få pickaxe og alt muligt, men det er ikke det, vi skal kigge på i dag. Så kan du vælge armor til den. Og du bruger Airprint til at armor koster så, det er en anden pakke, den har jeg så ikke. Du kan enten bruge Airprint eller e-mail, pdf-fil. Så jeg tager bare pdf-fil, skriver det i min e-mailadresse, så jeg kommer tilbage lige om lidt. Nu har jeg skrevet min e-mailadresse, så prøver vi bare at sende det sted. Sådan selv. Okay, nu har jeg den forkerte e-mailadresse, kan I lige se. Men så vil vi lige hoppe over på computeren om 2 sekunder. Nu går jeg så på videoen. Jeg får glæde af det papir. For helvede, Mathias. Du har fået det printet nu, og ja, nu skal vi lige få noget papir. Så sæt det på gulvet. Og når I kører det, så vil der være en side, der hedder der. Der bare er et stand, hvor du kan stå på. Så er der arme og fødder. Hoved og ja, Minecraft-mand. Og det har vi kan se der. Det er dude. Skråstrøm med to. Så jeg har YouTube dude. Hej YouTube dude. What? Ja. Fuck dig. Så videre. Jeg er her. Nej, det er han ikke længere. Han har været med i hele videoen. Og ja, nu kan vi se, og så kan vi klippe dem ud, og så kan vi sætte dem sammen. Hvis du har en lim, og hvis du har en... Det er en lomme, der hvis der. Hvis du har en... Hvis du har en lim, en saks. Fuck med dig. Så jeg tager lige en ting før. Hej! Skrid! Okay. Nej, ikke derud! Du er her ikke, Jacob. Okay. Videre. Fortsæt. Kan du bare derude? Snak. Nej, det gør jeg. Ja. Hvor kom vi til? Ja. Stop. Og så, ja. Nå, jeg har det der. For helvede, Jacob. Jeg mener dude. Nå, ja. Ja, I ved, at jeg hedder Jacob, for jeg kommer til at sige det før. Jeg sidder og gør alle mulige mærkelige ting bag mig. Nå, men vi kommer til, at ja, når du har pandekage, så klip alt ud. Hold kæft, og ellers spis noget slik. Det er rigtigt. Nå, men når du kommer, så kan du bruge en saks, en lim,
Okay, kniv det er stærkt. Okay, du skal... Jeg bruger en kniv, så skærer jeg ud. Og så har jeg bare klistret det på med en lim på et papir. Sådan ser man tror mig. Ja. Jeg hedder Dude. Så Dude. Og nu vil Dude være så sød og slukke kameraet, når jeg siger, hvad så? Hej hej!